kiss for you. Dum dum dum. Dum dum dum. Hvad er det der bank? Er der noget der banker på? Mikkel. Emil, er det dig? Mikkel. Hej. De vil altså ikke have mig mere. Allerede? De dumme kommunefolk vil ikke have mig mere, Mikkel. Allerede, det er jo ved at blive, det er jo lige ved at blive morgen først nu. De vil ikke have mig mere, så bad de mig om at give den der til dig. Giv den der brev fra en. Emil, kom indenfor. Ikke tag ham med. Han må stå derude, det smut ved du godt. Smut din prut. Okay, sådan kunne man også sige det. Ja, men i hvert fald så skal vi lige hurtigt have læst den her. Vent, er han allerede væk? Hold da op. Det er simpelthen en dårlig stil, bare kom og bare væk med dig, du. Emil, du skal tænke på, nu er du jo fri. Men lad os lige se, hvad der står her. Jeg kom lige. Okay, lad os lige se her. Hvad du havde i hænderne? Havde du lige TNT i hånden? Ja. Hvad er dine planer med det? Det er ikke noget. Okay. Bare lad os komme. Må jeg gerne få dem? Ja, værsgo. Kom igen. I troede rigtigt, I kunne snyde os, hva'? Skaff os 1 million rigtige kroner, og ikke en slatten karklud som Emil til en værdi på 10 kroner. Nej, ikke kun 10, Mikkel. Fordi han havde... Jeg havde mindst 100 værd. Fordi han havde 10 bøffer. Ja, så du er bare 0 kroner værd. Hihi. Du må da gerne få de bøffer. Okay. I har 4 dage til... Nå, ja, okay. Hvis I ikke skaffer det, bomber vi jeres kontor fra kommunen. Wow. Og brevet havde lige frem fra, altså brev fra en sur kommune. En sur kommune? Ja, jeg tror, de havde da mig til at passe på dem. Åbenbart ikke. Men Emil, prøv at, velkommen tilbage. Jeg lå lige og sov heroppe ved grisene, oppe ved Bertram. Jeg tænkte, det var godt nok, fordi så var kontoret jo tæt på. Men Emil, du kan da lige hurtigt nævne dagens subscriber. Dagens subscriber i dag, det er Anne Tinggaard. Tillykke med dig. Eller tillykke til dig. Tusind tak fordi du subscriber og er en del af en dejlig trier familie. Hvis du derude faktisk godt kunne tænke dig at komme op på skærmen og få et lille shoutout og blive dagens subscriber og blive en del af en dejlig trier familie og alt muligt, så skal du faktisk bare klikke på subscribe. Simpelthen. Eller abonner, som det faktisk også hedder på dansk. På den knap, som der faktisk ligner den, der lige kom op der. Ja, og så kan du faktisk bare, så har du chancen for at komme op på skærmen, og så får du faktisk også beskeder hver gang, vi lægger en video op og sådan noget. Så kan du se alle vores videoer og sådan noget der. Men Mikkel! Ja? Jeg har en plan, vi skal bombe dem. Nej, bare fordi de skriver, at de vil bombe os, eller hvad? Vi bomber dem så meget, vi gør. Nej! Emil, er du... Hvad lavede du? Det ved jeg ikke, men jeg tror, vi skal gå ud heroppe fra. Nej. Emil, hvad lavede du? Jeg vil afprøve det. Gud. Nå, Emil, kan du lige sætte dig her? Jeg har taget mit pæne tøj på, faktisk. Nå, har du det, hva'? Emil. Nå, fik du by the way skrevet dagens subscriber heroppe? Anne Tinggaard, yay! Dagens subscriber på tavlen. Okay, super. Så, men i hvert fald, ja, subscribe på kanalen, det vil gøre os super, super glade. Emil. Sæt dig der. Det er faktisk mit navn, Mikkel. Det er det, og mit navn er Mikkel. Prøv at Emil. Vi vil jo lige hurtigt fortælle noget, fordi at vi har arbejdet utrolig hårdt på en video, der kommer ud i morgen. Ja, dufter den dejligt? Ja. Ja, jamen der har også lige været sådan en assistent rundt og skifte blomster, så. Ja. Nå, det var bare ja, eller... Ja, jo tak, det må du meget gerne smide til mig. Tak. Så smider vi den her kiste, og så kigger vi ikke mere på det, okay? Sådan der. Okay. Men, vi har arbejdet på en video, der kommer ud i morgen, og den skulle vist blive meget anderledes og sådan noget, og meget spændende. Så vi vil virkelig sætte pris på, hvis I gad at se videoen, der kommer ud i morgen klokken... Klokken 14 eller sådan noget? Klokken 14, ja. Den kommer ud klokken 14, så... Hop ind på vores kanal klokken 14, der kommer videoen op. Det vil betyde rigtig meget for os i hvert fald. Men Emil, ved du hvad? Jeg har tænkt lidt på noget. Vi skal ud på eventyr. Hvad? Nej, hvad? Jeg synes altid der sker nogle spændende ting når det er vi skal ud på, når det er vi er ude på eventyr. Og Emil, prøv at komme. Fordi vi har jo, jeg ved ikke om du har set det, det har du jo ikke. Du har jo været over ved politiet og kommunen. Mm-hmm. Hvordan var det derovre? Det har jeg ikke glemt. Det var skrækkeligt, Mikkel. De gav mig... Nej, det gider jeg ikke at tale om. Gav de dig buksevand?
Okay. De satte sådan nogle blomster ind på mit værelse. Sådan nogle der? Ja. Det er jo det rene tortur, det kan jeg godt høre. Ja, det var det virkelig. Ja. Det er virkelig ikke. Det er simpelthen blomsterplageri, det er det. Ej, nej, hør! Åh, nej. Nu bliver kommunen for alvor sure. Nu er jeg jo problemer, Mikkel. Du har virkelig problemer nu. Hvordan kan vi gøre det op? Nej. Sådan der. Det er sådan, vi kan fikse nej, det. Nej, kig her. Vi lader bare som om, at den er vækket til liv igen. Ja. Vi gav en kunstig åndedræt. Ja, det og gjorde vi. Og hjertemassage. Så er der, giv mig en brofist, Mikkel. Du fløj. Emil, nej. Jeg kan give dig en brofist helt heroverfra. Og tak for pinen, by the way. Det. Mange tak. Det var så lidt. Okay, er vi ude på en bueball eller hvad? Det tænkte jeg nok. Fordi den her bue her, den har power 1. Du skal passe på med det der. Emil, den er virkelig. Emil, jeg er tæt på at dø. Emil, jeg skal vise dig noget. Stop. Okay, sådan der. Emil, prøv at komme. Fordi mens du har været over ved politiet, så er jeg jo stadig lidt i din bæks, faktisk. Prøv at kigge i kisterne. Er der blevet solgt noget? Det er der. Alt, der er udsolgt, Emil. Ved du, hvad det vil sige? Ved du, hvad det vil sige? Det vil sige, at vi er rige. Du skulle gerne have rimelig mange penge for dig lige nu. Jeg har 100.000 med. Nå. Okay. Så skal vi altså ud efter nogle flere blomster. Det bliver vi faktisk nødt til. Jeg har to liv. Jeg har to liv. Stop. Jeg vil. Der var du heldig, var. Emil, du... Hey. Det der, ikke også? Det betyder altså, at jeg må dræbe dig nu. Emil. Halløjsa. Ej, bare rolig. Nej. Farvel. Ja, nu Mikkel. Jeg lukkede bare ud. Nej, lukker du ud? Okay, kom tilbage ind. Åh, her. Sæt lige vand, Mikkel. Sæt vand? Nej, men du er død jo. Nej. Ej, nej. Åh, her. Halløj. Hvor er mine ting? Tak. Sådan der og der. Nej, prøv lige at vente den der på. Det er noget sjovt, Mikkel. Ja. Jeg havde ikke jernarmer på. Tak. Vi skal ud på eventyr nu. Okay, kom. Kom den her vej. Jeg mangler fisk, og jeg mangler alt muligt. Og et svær og en fiskestang. Okay. Værsgo. Så har jeg et jernsvær nu. Haha. Det var mit, men okay. Ja. Hov. Jeg kan bare se kram lige nu. Emil, jeg dør nu. Ej, Mikkel, vi skal ud og samle blomster. Og vi kan jo starte herover. Herover der ser vi sådan en skal vi tage den? Nej. Sådan noget gør man ikke. Emil. Sådan noget gør man ikke. Og ved du hvad jeg har fået at vide? At det ville være allerbedst, hvis det var, at vi gik frem om natten og samlede blomster. Nej. Det har jeg faktisk fået at vide. Ved du hvorfor det skulle være bedst? Fordi der er blomsterne, der sover blomsterne, så der kan man bare hug dem. Du, Mikkel? Jeg skal lige høre. Sådan der. Det er fordi, så sover blomsterne, og så kan man bare... Mener du sådan her? Ja, uden at slå mig og sådan noget, og så... Ja, bare sæt det igen, Emil. Super. Men Emil, jeg tænker, at vi sover faktisk nu om dagen, og så står vi op om natten, fordi så er vi friske til natten. Vi er altid mega dårlige til at lukke dørene. Så lukker vi dem bare på samme tid. Nå, Emil. Au. Okay, vi sover lige hurtigt, Emil, ikke også? Kommer du med op? Ja. Sådan der. Okay, hej Bertram. Hej Bertram. Nej, der er kun én seng, Mikkel. Helle, dips, min. Du må sove hvor på Bertram. Skal jeg sove? Du må sove på Bertram. Hvem er Bertram her? Der er. Ja. Godnat, Emil. Godnat. Bang, bang, bung. Nå, er det nu, Emil? Bingo, bango, bongo. Det er lige nu, Mikkel. Okay, jeg kommer. Det er så næsten ved at blive nat, Mikkel. Du kan se solnedgangen derovre. Se derovre. Kan jeg nå det, kan? Nej, ikke rigtigt. Men det ser dejligt lyst ud derovre. Eller sådan dejlig, sådan
en glød, kan man sige. Ja. Nå, Emil, har du taget handskerne på? Jeg har ikke taget handsker på, men jeg er klar. Det lyder godt, Emil. Vi skal ud og plukke blomster nu. Nu skulle alle blomsterne gerne sove og sådan et eller andet. Ja, jeg ved det ikke. Det er bare noget, jeg har læst på nettet. Det skal du ikke tage dig af. Var det Wikipedia? Jeg kan ikke huske det. Fordi den er ikke helt trofast, har jeg hørt. Den er ikke helt troværdig, eller hvad? Det skal jeg også vide, jer derude, hvis I bruger Wikipedia. Det er ikke helt troværdigt. Ja, ikke altid. Tit, men ikke altid. Okay, vi skal samle blomster nu. Og Emil, vi har jo faktisk lige noget andet også at fortælle. Fordi inde på vores Mineland server, som der er herinde, altså inde på vores OP prison, vores Mineland, ikke? Der har vi lige fået det, der hedder chest shops. Man kan nu lave sin egen butik. Og før der har det ikke rigtig virket. Men så nu, man kan lave sådan nogle her? Men man kan, nej, ja, men det, her, nej, herinde, herinde. Man kan lave sådan nogle der på prison nu, på OP prison, på vores Mineland. Simpelthen, så hop den og prøv ud og bygge jeres egen butik og sådan noget. Det er super, super fedt. Men Emil, ja, vi skal virkelig ud og samle blomster nu. Er du klar? Ja. Brofest? Brofest? Ja. Og Brofest? Jeg ryger altid så langt. Okay, Emil, hvilken vej skal vi gå? Du bestemmer. Emil, slap af. Ja. Den der vej, okay, kom. Nej, vent lige. Den der vej. Okay. Den der vej. Vi kan se. Og hvad? Hvad er det, der lyder sådan? What? Det lyder vildt. Au. Du skal passe på nu, hva'? Okay, ved du hvad, Emil? Så kravler jeg lige hurtigt op her. Hvor løb du hen? Hvor er du henne? Emil? Hey, casino heroppe? Er der et casino heroppe? Ej, hvor cool. Ej, Mikkel, se. Hvad skulle det være? Hvad satser du? Bare sat de to fisk der. Okay, jeg satser to fisk på rød. Okay. Oj, wow, så kører den rundt. What the... Det blev rød. Nej, det gjorde jeg ikke. Okay, jeg satser den her bue her på, at det bliver rød. Okay. Værsgo. Okay, det her, det bliver spændende. Det bliver rigtig spændende. Kom så. Ja. Oh, du... Nej! Giv mig den og din bue. Tak, Emil. Okay, Emil. Vil du ikke satse all in? Så nej tak. Jeg stopper fra. Nå, Emil, ved du hvad, vi hopper det ud af. Skal vi ikke det? Jo. Der er en blomst her. Oj. Sådan der. Mikkel? Ja. Se herover, der er en masse forskellige blomster. Er der det? Der var også... Ja, der er en masse lige her. Der var også blomster lige derovre. Lad os se en gang lige der. Wait. Der var sådan. Hvad? Der er jo sådan fire forskellige... Ja? Skal vi ikke tige stille? Tige stille? Hvad mener du? De sover jo! Gud. Emil, kan du finde ud af at facepalme dig selv? Prøv lige. Jeg synes, vi skal prøve. Ja! Det så rigtig godt ud, Emil. Prøv. Vi skal jo hugge dem. Så er det jo lige meget, om vi er stille, eller... Du sagde, de sov, Mikkel! Ja, og derfor så kunne vi jo lettere plukke dem. Præcis. Så derfor så skal man jo også være stille, så man ikke vækker dem. Okay, så siger vi det. Der er lige den her fætter her, han vil gerne lige være med i... Du skal godt nok ikke... Sådan der. Are you kidding me? Og der er også nogle derovre. Der er svampe. Der er svampe. De er sjældne, er det ikke det? Jo. Okay, jeg har tre svampe på mig lige nu. Øj, nu gav du mig... Du holder dem bare for mig, Mikkel. Okay. Er du bare bæren? Der er også nogen her. Er jeg bare bæren? Er det det, du har taget mig med for? Så jeg er bare bæren, eller hvad siger du? Nej, overhovedet ikke. Nå, okay. Ja, jeg har snart ikke mere plads i hvert fald. Hvad, skulle jeg også have resten der? Ja. Okay. Tak.
Mikkel? Ja? Se derover. Hvor? Er der flere blomster? Nej, et hus. Et hus? Jamen det behøver vi jo ikke at... Wow. Oh. What? Det ser sådan helt efterladt ud. Sådan helt... Wow. Er det sådan forladt hus? Prøv at gøre... Emil, jeg tror jeg ved hvad det er. Hvad er det? Det kunne godt ligne et spøgelseshus. Jeg går tilbage. Ej, det skal du ikke. Emil, kom. Jamen, jeg tør altså ikke udforske det. Emil, prøv at se. Nu bliver det dag igen. Vi har gået hele natten og samlet på blomster. Så kan vi altså ikke bare gå tilbage nu. Nu bliver det dag, og så bliver det sikkert også mindre uhyggeligt at gå derind. Tænk på det, Emil. Okay, men så går du forrest. Du kan få den her, kig. Ja. Det kan du ikke nu. Ej, jo, selvfølgelig. En flagermus. Ej, prøv at se, hvad der er her, Emil. Prøv at se. Ej, hvor er den fin. Hvad skete der med den, Mikkel? Ja, jeg tror den... Det så ud, som om den fik krampe. Jamen, Emil, det var fordi, at den blev lige hentet af sin mor. Den lille søde kanin. Gjorde den det? Ja, det gik var cool. Bare. Ja, den hoppede bare lige væk der. Så. Ah. Den har det helt fint. Men Emil, prøv at se, du får den der, ikke? Og så får du de her pile her. Og du må kun bruge den til nyttige ting. Okay? Det er for eksempel... Giv mig alle dine ting. Okay, Emil, kom. Ej, Mikkel, det er gas. Du må gerne beholde blomsterne, faktisk. Må jeg det? Ja. Okay. Jamen... Okay, lad os lige prøve... Wow, jeg blev lige... hvad? Du ramt. Så nær. Det er godt ramt, det må jeg sige. Emil, vi starter lige hurtigt med at tjekke det her ud først. Altså, det ser jo vildt ud, det her. Ej, hvad står der? Ikke gå ind. Ej, Emil, du må ikke... Så må du ikke gå derind. Du må ikke gå derind. Okay? Er du galt? Der er et eller andet uhyggeligt derinde, Mikkel. Jamen, jeg kigger lige herover, men du må ikke gå derind, okay? Prøv at se derinde, Mikkel. Hvad er der den der vej? Se derinde. Hvad mener du? Det er jo et græskar. Nå, men Emil, jeg går lige hurtigt herover og kigger en gang, fordi jeg... Ja. Efterlader du mig så bare? Nej, altså, der sker jo ikke noget her. Bare... Men husk, Emil, du må ikke gå derind eller derind overhovedet, okay? Jeg kigger bare lige rundt en gang. Og der er også et hus derovre. Hvad er der så her? Vent, Emil? Emil? Den er ikke god. Emil, hvor er du? Emil? Gud, jeg tror jeg... Jeg så dig igennem vinduet til den der på, Emil. Nej. Ja, det var ikke så skræmmende, men godt forsøgt. Men Emil, du har et zombiehoved på dig. Altså, det er jo... Tror du, det er en mand, der er død? Nej. Mikkel, rolig nu, ikke det også? Det kan være en tidligere ejer, jo. Nej. Det må... Nej! Gud. Det var så lidt. Tak. Det her, det er jo vildt. Jeg ved, hvad der er heroppe. Nej, Emil, vent, er du... Nej, Emil, stop. Emil, tænk dig om. Det kan være, der er et eller andet sindssygt deroppe, jo. Du skal liste. List. Okay. Der er TNT'er derovre. Nej, så må du ikke. Emil. Det er flot. Synes du, det er flot? Der er faktisk... en flot udsigt. Hvad laver du med? Hvad laver du? jeg vil bare give dig en brofist, men du svarer mig ikke på den. Brofist? Nu kan jeg undersøge det hele. Han sidder fast. Altså, Emil? Der slutter det. Åh nej, nu er jeg trængt op i en krog. Mikkel? Emil, du kan ikke gøre mig noget med den der.
I vil prøve at... Ja, altså... Det er jo... Det ikke... Jeg tror ikke, der er noget spændende derinde, Emil. Emil, hvad laver du? Ja, det er nok også close, at vi løber væk fra det. Skal vi... Ja, vi løber tilbage, men i hvert fald tak, fordi I gør os i med på videoen her. Husk at smide et like, hvis I nød den. Emil, kom nu! Emil, vi skal se os nu i dag. Kom. Kom nu. Vi kan stå herovre. Kom. Men i hvert fald tak, fordi I gør os i med på den her video. Husk at subscribe på kanalen, og så kan du blive en del af Trier-familien og blive dagens subscriber. Og så kan du se, hvornår vi uploader videoer og sådan noget, og så kan du følge med i, lige så snart vi uploader en video. Du kan subscribe på kanalen lige her, og så kan du se en af vores videoer, som vi synes er mega god, og som vi synes, at du skal se. Den kan du se lige her. Men i hvert fald, tak fordi I gør os med. Vi ses alle sammen. Hej hej! Hej hej!